Peter, tillykke med sejren og med den øl i barn, jeg nu skylder dig. Det er en fornøjelse. Jeg havde jo sagt til dig for 2 dage siden, at den første Randers-sejr for vedkommende, den kom i dag. Jeg står Ole for lige at knase lidt med posen. Er du også tilfreds med måden, I får den i land på? Ja, jeg synes, vi spiller en rigtig fin kamp. Altså, selvfølgelig er der perioder af kampen, hvor vi bliver presset lidt, men generelt spiller vi en fin kamp, og det er jo 2 rigtig gode mål, vi scorer. Dels frispark fra Brandu, og så Markus' fantastisk mål i anden halvleg. Og det er jo et dødboldsmål, altså nu kan du godt kalde frisparken dødbold, så det er jo din skyld og æren, du skal have der. Ja, det ved jeg ikke, om det er, men jeg har sagt, at nu var vi lidt presset på det område i efteråret i Randers, så jeg håber på, at vi kan se lidt bedre ud i foråret. Men altså, det kommer også an på, hvor mange spillere vi har til rådighed. Når i dag fra start, der har vi ikke ret mange store spillere, og det er selvfølgelig vigtigt på dødbold, men så må vi score på en anden måde. Nu har du jo været der i Randers i en halvanden måneds tid, eller i hvert fald en måneds tid. Hvordan har det så været, og er du faldet godt til? Ja, det er fint. Det er et godt team, og jeg kan godt mærke, at spillerne de har det også godt med hinanden, og jeg kender jo mange af dem fra tidligere, så det har været rigtig fint, og den her uge gør det selvfølgelig ekstra godt, hvor man kommer meget tættere på spilleren, end man gør normalt i dagligdagen. Hvem har den dårligste humor, dig eller Ole Fur? Eller undskyld, bedste? Ja, men det, han er islænder, jeg er dansker, så det er nok noget krydsmål, ikke? Mads Finger, 2-0 over Bohemians Prag. Så er I gang? Ja, så er vi i gang. De første par kampe har vi ikke vundet, så det er dejligt at komme her og starte med sejr. Ja, for det vil betyde noget. Altså, det er godt, hvad man siger, at det er præstationerne inde på banen, man lidt kigger på, men det betyder vel også noget, at man holder 0? Ja, selvfølgelig gør det, og selvom det er en træningskamp, så er vi alle sammen konkurrencemennesker, og vi gerne vinde i stort set alt, vi gør, så det er vi tilfredse med sejr i dag. Er du også tilfreds med måden, det forløber på derinde? Ja, både og. Som du siger, så er der spillemæssigt gode ting, men der er også nogle ting, vi lige skal kigge på. Men over generelt set, så er jeg tilfreds. Og clean sheet, det er vel rigtig vigtigt for en anden fører og central forsvar? Ja, det er det. Det er jo det, vi spiller for. Nu laver vi ikke så mange mål, så kan vi sørge for, at det andet hold ikke laver mål. Så vi gør det godt i dag. Og de fik også puttet et par stykker ind i den anden ende? Ja, 2 fremragende mål. Det håber vi kan fortsætte. Brandor specielt er jeg meget imponeret over. Han har jo gået og trænet det til træning, så det er dejligt, at vi kunne se det i dag i kamp. Kasper Fisker, han er blevet kameramand. Hvordan synes du, han klarer det? Ja, han styrer det med hård hånd. Han ved ikke lige helt, hvor han skal filme henne, men han kan jo komme under dine vinger, og så kan han lade det. Det var dejligt. Nu er vi blevet svinet til for ikke at vinde nogle fodboldkampe her på det sidste. Både turneringen og hvad hedder det, træningskampene. Og så kommer vi hernede og møder et godt hold, synes jeg. Og vinder fortjent 2-0. Så det er dejligt endelig at vinde en kamp igen. Hvordan var det så at være på rigtig græs og spille kamp på rigtig græs igen? Det var også lækkert. Altså, vi kan godt mærke, at også med det hold, vi stiller med i dag, at nu begynder vi ligesom at nærme os turneringen. Og vi begynder ligesom at spille med det rigtige hold, som vi måske vil spille med til den første kamp. Og det er bare dejligt at spille med det, og på græs, og der er kun 2 kampe tilbage, inden at det rigtig går løs. Så vi kan mærke nu, at vi er ved at være der, og vi mangler lige den sidste kamp, så er vi der. Ole Fogh, han snakker tit om relationer. Hvordan synes du, relationerne var i dag inde på banen? Ja, men nu spiller jeg jo sammen med Johnny for fanden. Altså, det har vi gjort mange gange, så der er ikke så meget nyt i det. Men over i venstre side har vi Sam, hvad hedder det, Erik, der selvfølgelig skal have nogle relationer til hinanden. Og så har vi også vores angriber. Der er en masse nye kombinationer imellem dem, der kan spille. Og det er selvfølgelig også super vigtigt. Men de relationer, de bliver bedre og bedre. Hvordan går det sådan ellers på træningslejren? Går I hygger jer lidt også? Vi går sgu hygge os. Stille og roligt. Vejret er dejligt. Det trænede lidt i morges, men der lå vi på værelset og småsov og fik noget morgenmad, fordi vi skulle spille i dag. Og kom vi ud i dejligt vejr og god stemning. God stemning i truppen. Lidt sjov på lade en gang imellem, så det er godt.